Det ser idyllisk ud ved kysten mellem Nexø og Årsdale. Køerne græsser, og fuglene synger. Men kigger man i den modsatte retning, kan man se resultatet af en voldsom brand, der hærgede en ejendom på den lille Svenskehavnsvej, der går fra Årsdale og ud til kysten. Fredag formiddag var efterslukningsarbejde i gang på ejendommen. Det var naboer, der torsdag aften opdagede branden og slog alarm. Naboerne skyndte sig desuden til stedet for at kontrollere, om der var mennesker i bygningen. Det viste sig heldigvis ikke var tilfældet. Den voldsomme brand blev anmeldt torsdag aften lidt efter klokken 10:30, og flere brandbiler blev sendt til stedet. Ejendommen bliver brugt som sommerhus, men var ikke lejet ud. Brandfolk fra Falk i Nexø arbejdede fredag formiddag på at sikre ejendommen, og med kran sørgede de for at fjerne de øverste lag, så de kunne kontrollere, at der ikke længere var fare for, at ilden skulle blusse op igen.